Hej hej, det er du jo, Otto. Jeg kommer for at vi hilse på dig i dag, for at se, hvordan det går med dig og hænderne. Oh, nej, der er mig, der skal gøres her, hva'? Ja. Jumpose og alting. Ja, men ved I hvad? Det må vi arbejde videre med. Skal vi bruge lige at vinke til hinanden, Otto? Hej hej, Otto. Hej, hej. Kan du ryste på hovedet, Otto? Åh, det er dejligt at se. Og hænderne, de har det også godt. De ligger og slapper lidt af, kan jeg se. Men ja. Skal jeg ikke læse historien for dig, Otto? Din egen historie? Jo. Tak. Så sætter jeg mig her op til lyset. Så bliver jeg bedre at se. Og læse op. Åh, ja, her har vi det godt. Så begynder jeg at sidde stille og lytte. For 9.000 år siden levede Otto sammen med en anden familie i Kjellerup. Det er så lang tid siden, at der stadig levede trolde, nisser og engle. Skoven var stor, frisk og fyldt med lækre frugter og bær. Alle dyrene og troldene levede sammen. Hver dag hjalp hinanden med at finde mad. Troldene hjalp vennerne, nisserne hjalp pindsvinene og englene hjalp fuglene. Kom, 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 små søde ænder, så er der mad. Da menneskene kom til og byggede store huse i Gellerup, forsvandt det meste af maden. Mange af dyrene rejste langt væk, men Otto bor stadig sammen med ænderne, som han hver dag hjælper med at finde mad her i Gellerup. Om sommeren bor ænderne og Otto ude i parken, men om vinteren følger de ind i opgangen. Lige her, hvor vi er nu. Hver dag må Otto passe på, at ænderne ikke kommer til at spise alt det affald, der ligger i opgangene. Ænderne tror nemlig, at det er mad. Når ænderne kommer til at spise jumbruser og tyggegummi og cigaretskøj, får de så ud i deres små andemaver, og nu er de næsten alle sammen på andet sygehus. Nej, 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 nej. I må ikke spise affald. Se nu, lille Anders Sand. Nu skal han på andet sygehuset. Otto vil gerne have, at alle børn hjælper ham med at samle affald og sørge for, at det kommer i skraldespanden, så de små ænder ikke kommer til at spise det. Vil I gerne hjælpe Otto? Ja,